Hej og velkommen til min YouTube-kanal. I dag er det den 22. december, og vi skal åbne låge nummer 22. Og det er jo så den her. Lover vi den her. Og det er en Alola Volpix. Så det er jo bare den her, jeg gerne vil vise jer. Og jeg vil jo gerne lige vise jer, hvad jeg havde fået her i dag. Så ja, så jeg vil bare lige vise, hvad jeg, ja, okay. Jeg vil bare vise, hvad jeg havde fået. Så vi ses jo i morgen, når jeg skal åbne låge nummer 23 i morgen. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Så det vil jeg glæde mig til. Så vi ses i morgen. Hej hej!